bliver der stjålet 35 biler om dagen. En af dem, det gik ud over, var Jesper Stoltenberg i Viby ved Aarhus. Den 31-årige selvstændige vognmand overrasker en biltyv, og det går helt galt. Det var her, det skete, ja. Jeg var i gang med at sætte varer ind i bilen. Fik stillet en kasse med brød ind og gik ind i butikken igen. Og det var der, jeg havde mødt fyren, der gik rundt. Og jeg troede egentlig, han skulle over på den anden side, eller hvad han nu skulle, ikke? Men da jeg så kommer ind i butikken, så hører jeg så den baksensor gå i gang, eller bakalarm på bilen. Og så smider jeg, hvad jeg har i hænderne, og prøver på at komme ind her. Prøver på at komme ind ad døren her, men kommer i klemme. Da jeg kommer sådan halvvejs ind i bilen, og så meget længere kom jeg ikke ind i bilen, fordi så kørte den, og så blev jeg nok nærmest rykket ned af væggen, som der blev ramt, og så kom jeg i klemme mellem dør og væg. Jesper bliver revet af bilen, ender på jorden med ødelagt fod. Så sker der det, at jeg kravler hen til bageriet, til bagerruden, altså butiksvinduet, og råber og skriger på bageren, at han skal komme ud og hjælpe mig og ringe 112. Historien bekræfter den nyeste statistik, der viser, at 85% af bilerne bliver stjålet ved, at tyven benytter sig af bilens egen nøgle. Tyven undgår at skulle bryde dørlås og startspærrer op. Trods den bedre sikring i moderne biler har politiet registreret en stigning i antallet af biltyverier inden for de sidste 4 år. Biltyvene er blevet professionelle. Det kræver ekspertise. Der skal eksperter på for at kan tage en bil, hvor der både er startspærre og har noget baggrund for at vide, hvordan det skal gøres, og hvor man skal skaffe de dele til det. Så det er ikke hver mand, der kan gøre det. Der skal man virkelig have forstand på, hvad det er, man gør. Krimi 5 har mødt en professionel biltyv, der helt organiseret modtager bestillinger, stjæler dyre biler og sælger dem til eksport. Hvor mange biler stjæler du om måneden? Det er forskelligt. Altså, der er dårlige måneder, og der er gode måneder, ligesom alt andet arbejde. Jo. Så på en god måned, der kan man godt nappe en 6-7 stykker. Så er det også godt. Jamen, jeg går primært efter dyre biler, jo. Altså store biler, ikke luksusbiler. Der er mange, der gerne vil have en Cayenne eller noget andet godt at køre i BMW. Hvordan foregår en bestilling? Jamen, det er meget sådan mund til mund. Folk de ved, at man kan skaffe en fin bil til en god pris. Og så går snakken jo helt i sig selv. Folk de viser også billeder af en bil, de måske vil have, hvis de ved, hvor der står en eller et eller andet. Ikke? Nogle gange så får jeg gåsehud. Jeg kan mærke, at hårene rejser, så jeg siger, kæft, den er fin, den der. Ikke? Den kan jeg godt stjæle. Biltyven bruger en såkaldt GPS-tracker, når han har fundet en dyr bil, han vil stjæle. Jamen det her, det er en GPS-tracker jo. Bruger jeg til at sætte på biler, og på den måde så kan jeg finde ud af, hvor deres bil holder henne. Så sidder der et SIM-kort herinde i. Så sætter man bare det i, og så kan man plante et sted på bilen. Den har jo et telefonnummer, ligesom en helt almindelig mobiltelefon. Og så sender man faktisk bare beskeder til denne her. Så får du beskeder tilbage med nogle koordinationer, som du kan gå ind på internettet, og så kan du se, hvor bilen er henne inden for en vis afstand. På internettet kan man købe alt det udstyr, en professionel biltyv skal bruge. Udstyret er forholdsvis billigt, og med det kan næsten enhver starte en ellers sikret bil. Forsikringsselskaberne ved godt, at de allerede er ved at blive overhalet indenom af biltyvene. Alle biler kan stjæles, så hvis vi har en målrettet tyveknægt, der har det rette værktøj, så kan enhver bil stjæles. At bryde ind i bilerne og komme væk tager under 5 minutter. Ratlåsen klares med en almindelig skruetrækker og en tang. Men den her, den vil jeg nok starte med, og så vil jeg knække det her plastik af, så der er frit rundt om låsen. Så vil jeg bare tage en tang her, og så vil jeg sætte den på selve tændingen her, og så vil jeg knække den af. Og så sidder man faktisk med hele, faktisk bare tændingen. Og det kan man bare sætte en skruetrækker i som regel, og så tænde. Men på de fleste biler, der er jo startspærrer på, så det kan godt være, at man bliver nødt til at klippe ledningerne. Der har jeg bare en tang. Jeg klipper i ledningerne, lige får dem skrællet, og så får dem sat sammen, og så finder dem, der passer til hinanden, og så starter bilen, og så kører man.
Men hvis alarmen den går i en bil, jo, så må man jo ind, og så må man rive det hele fra hinanden, som man plejer. Så kan man godt få lidt stress på, hvis der går mennesker forbi, og man sidder og roder med det ene og det andet. Men altså, det lader mig sgu ikke stoppe. Jeg skal nok få startet den. Altså, så kan den hyle lige så tosset, indtil jeg er kommet i gang. Så slukker lortet. For at forhindre, at den stjålne bil bliver sporet, jammer biltyven GPS-signalet fra bilen. Den der jammer, den fungerer faktisk lidt ligesom samme måde som sådan en her. Altså samme størrelse. Når jeg kommer ind i bilen, så ligger jeg den et sted i bilen, og så tænder jeg den, og så ødelægger den GPS-signalet. Vi er helt med på og helt klar over, at der er udstyr og jammer, som man blandt andet også kan købe på nettet. Det er vi helt klar over, og derfor er vi selvfølgelig også i tæt dialog med vores leverandører af sporingsudstyr, at de hele tiden videreudvikler, så man gør alt for at kunne modvirke denne jamming. Arne Knibbel opsporer stjålne biler for forsikringsselskaberne. Hvert år forsvinder biler til en værdi af 200 millioner kroner ud af Danmark. Vi har gang i på årsbasis et sted mellem 800 og 1000 køretøjer, vi sporer eller forsøger at opspore i udlandet. Jesper Stoltenberg var ilde tilredt efter sit forsøg på at stoppe biltyven. De finder ud af, at jeg har brækket 4 ribben og har fået nogle overfladiske skrammer i ansigtet og har hul på den ene lunge og en væskeansamling i leveren. Og så har jeg knust min højre fod. Der var en grund til, at jeg havde ondt. Det var ikke bare en følelse. Jeg havde ondt. Biltyven slap væk, og politiet mangler oplysninger, der kan føre til hans pågribelse. Det nærer Jesper Stoltenberg. Jeg oprettede en profil inde på Facebook med at få fanget ham her, fyren her, og har doneret eller sagt, at hvis der er nogen, der kan skaffe oplysninger, så sagen den kan blive opklaret, så vil jeg godt donere 10.000 kroner. Den professionelle biltyv stjæler især dyre tyske biler, og tricket er at udskifte bilernes identitet. Efter jeg har stjålet en bil, så bliver den jo kørt et sted hen, jo. Så den lige står for noget luft. Jamen så når den har stået et par dage og slappet af, og man har fjernet GPS'en eller noget, så bliver den jo bare gjort klar til levering. Så piller man jo pladerne af, og så sætter man nogle andre på. Og så kan man køre den ud af landet, eller hvor den skal afleveres hen. Hvor bliver bilerne typisk fragtet hen til? Der er mange herhjemme, der gerne vil have en bil. En fin bil at køre i, ikke? Til småpenge. Men der er også mange gange, hvor de bare ryger ind i en container, og så får folk fragtet dem et eller andet sted hen. Altså. De stjålne biler ender i Østeuropa, Nordafrika og på Balkan. Her er det billeder af stjålne danske biler i Albanien. Det er de biler, du og jeg også gerne vil have. Det er dyre tyske biler. Mercedes, BMW, Volkswagen, Audi, store firehjulstrækkere. De skifter identiteten på bilerne ved at sætte et nyt chassisnummer i, eller et nyt motornummer i, eller andre af bilens karakteristika skifter de ud, så bilen simpelthen dukker op igen i en anden del af verden med en ny identitet, som ikke er efterlyst. Hvad får du typisk ud af at stjæle en bil? Det kommer også an på, om det er en bil til 1 million, eller om det er en til 300-400. Jo. Men altså, prisen den svinger. Altså, i hvert fald så får jeg de der 50.000, ikke? Men altså, nogle gange kan jeg også få 100.000. Der er mafia-lignende tilstande på markedet i Europa for de der store biler. Det er rigtig mange penge, der forsvinder i biler. Væk det op mod narkotika eller andre smuglervarer, ikke? Så risikoen for at blive opdaget med en stjålet bil, den er væsentligt mindre end det andet. For Jesper Stoltenberg har mødet med biltyven for et år siden haft voldsomme konsekvenser. Jeg kan ikke passe mit erhverv som selvstændig vognmand længere. Det kan jeg ikke. For jeg kan ikke gå på foden ordentligt. Jeg har konstant smerter og går egentlig lidt, som man kan sige, som en Charlie Chaplin med den ene fod skubbet ud til siden og har konstante knoglesmerter. Jeg frygter nok i bund og grund, at en amputation af min fod og et længerevarende forløb med genoptræning
protese eller hvad det kan være. Det har gjort mig frustreret. Det har gjort mig ked af det. Og det har nok også gjort mig en bitter mand en gang imellem. Havde jeg ladt fyren køre med bilen, så havde jeg jo ikke siddet her i dag. Altså, hvis han har en smule retfærdighed, så meld dig selv. Ja. Men kan du forstå, at der sidder nogle mennesker derude, som synes, at du er dum svin? Ja. Jeg synes også, de er nogle dumme svin, jo. Hvorfor? Fordi de kan gøre, hvad de vil, jo. De har kassen. Så fusker de med alle mulige andre ting, jo. Skat og lort, bor alle mulige andre steder i hele verden. Men alligevel så sidder de ude på Strandvejen hver aften og spiser aftensmad. Så det kan jeg ikke tage mig af. Men set i bagspejlet, så er det jo nok ikke det værd at miste sin fod på at stoppe en bil. Det er jo trods alt kun en bil.